Anders Jensen, tillykke med 3 point. Var det svært hold at bryde ned? Ja, altså, jeg synes, at når man vinder på udebane mod Brabrand og hjemme mod Skive, så er man et godt fodboldhold, og det vidste vi også godt, Ringkøbing var. De har ændret lidt i deres formation, og det skulle vi lige bruge et stykke tid på at vende os til. Og man kan sige, at den tid, der kommer vi ikke til at være så meget på bolden. Og i det hele taget, vores boldomgang i dag er ikke det bedste, vi har leveret. Og det kommer til at give os nogle vanskeligheder, nogle perioder, hvor vi ikke kommer så meget på bolden. Når vi så bruger bolden rigtig fint, så synes jeg egentlig, at vi faktisk spiller os til store chancer hele tiden. Den første halve time, var det der, hvor vi lige skulle finde ud af, hvordan de stod på banen? For der så det ikke alt for godt ud, synes jeg. Nej, vi havde forberedt os lidt på det. Vi vidste også lige godt, hvad vi skulle, men vi var ikke omhyggelige nok med bolden. Vi passede ikke godt nok på den. Vi tog for mange berøringer, og vi spillede for langsomt. Og så har man ikke bolden så meget i anden division. Den spændende spiller, de har op foran, Jesper Lange. Var der lagt ekstra fokus på ham i dag? Nej, det var der ikke. Vi ved godt, hvad de kommer med. Vi synes egentlig, at begge deres angriber, også ham som normalt spiller angriber, som spiller på kanten i dag, synes vi er dygtige folk. Så der var ikke lagt noget specielt. Der er ikke lagt noget specielt taktisk på det. Jo, eneste taktisk, vi egentlig havde, det var, at vi skulle lukke deres toer ned. Ham og Garde, ham skulle vi lukke ned. Han måtte ikke få lov til at spille fremad med venstre ben, og det gjorde han heller ikke. Næste kamp her på ACP, det er jo den berømte Vejle-kamp. Den fylder ufattelig meget på lægterne, kan man høre. Kan I holde fokus fra ikke at lade den fylde hos jer? Ja, det fylder ikke hos mig. Lige nu fylder Dalum. Dejligt. Og det er næste opgør? Det er næste opgør, og det er der, vi lægger alle vores kræfter. Når Dalum-kampen er færdig, så begynder vi at forberede os på Vejle. Kasper Bruun, 3-1 sejr i dag. Tillykke med den. Jo, tusind tak. Hvordan synes du selv, det gik? Du fik en hel kamp i dag, da Emil han sad ude. Ja, det var dejligt at få 90 minutter i benene. Det er selvfølgelig noget, jeg glæder mig til, og det var selvfølgelig en chance, jeg gerne ville tage i dag. Men jeg synes generelt, at 3 point, ikke? Altså det er jo det vigtigste, og vi scorer 3 mål, det viser, at vi er farlige offensivt, og vi scorer på vores chancer, så det synes jeg var fint. De har en Jesper Lange. Var der noget specielt omkring ham i dag? Nej, det synes jeg ikke. Eller han er jo en dygtig spiller, han har meget rutine, og man kan godt mærke på ham, at han er en dygtig spiller, det er han. Men jeg synes, vi havde godt styr på ham i dag, hvilket var vigtigt. Og så får de det der ene dumme mål der til sidst. Det gider man ikke som forsvarer, vel? Nej, det er selvfølgelig træls, men vi vil altid gerne holde clean sheet. Men jeg synes generelt, vi gjorde det fint defensivt hele holdet. Vi arbejdede som et hold i dag, og vi stod sikkert nede på banen, så jeg synes, det er okay. Så er det Dalum i næste uge. Du håber at satse på at være klar igen der? Ja, det håber jeg på. Men nu må vi se, hvad der sker. Det er jo træningen, der afgør, om man spiller.